Jeg vil sige, især unge mennesker er i stand til sådan noget her. Fordi vi har måske ikke det verdenssyn, som de ældre har. Vi har mulighed for at blive støbt på ny, for at blive formet af alt de indtryk, vi får. Så derfor er det helt fantastisk at kunne være sammen med en masse andre unge, engagerede mennesker, som virkelig brænder for det, de laver. Jeg tror, hvis vi kigger i krystalkuglen, så tror jeg, at vi vil se, at en stor del af de store hoveder, som vi har i danske forskende virksomheder, men også internationalt i forskning, de vil have trådt deres barneskridt gennem unge forskere og konkurrence. Vi er ude i forskning af bedste skuffe. Jeg synes, det er så spændende. Niveauet er blevet højere og højere år for år, og det er tophøjt i år. Altså det er jo simpelthen, der er jo et antal af grandvoksne forskere, der er til stede her, studerende på universiteterne, der jo simpelthen bare tager hatten af for, at de her unge mennesker, de er så langt i deres tænkning. Det kan man jo kun blive fornøjet over. Det passer rigtig godt med det samarbejde, vi har med skolerne i forvejen. Unge forskere, det er også noget med naturvidenskab, og det støtter vi rigtig, rigtig gerne op om. Vi vil gerne vise de unge mennesker at tage sådan en uddannelse eller arbejde inden for det felt her. Det er noget, hvor man kan gøre en forskel, ikke bare i Danmark, men ude i hele verden. Og det er derfor, vi er her. Det passer godt ind i sammenhæng med, hvad vi ellers gør. Og så er det også fordi, at vi brænder også for at møde de unge mennesker, ikke? Og høre, hvad de har at sige, og høre dem brænde for det her fag her, ikke? Og stille nysgerrige spørgsmål på en rigtig god måde. Det kan vi rigtig godt lide. Det er altafgørende. Uden opbakning fra fonde og fra virksomheder, fra universiteter, fra skoler, der vil det her slet ikke kunne lade sig gøre. Fordi vi snakker altså om et stort millionbeløb for at lave alt det, vi snakker om her. Og det vil jo ikke kunne lade sig gøre, uden at der var en bred opbakning, både blandt virksomheder, universiteter og ministerier. Så vi er meget, meget glade for den støtte, vi får af alle vores sponsorer, for ellers så kunne det simpelthen ikke lade sig gøre. Det er klart, det er en konkurrence, men præmien på podiet, selvfølgelig er det fantastisk, men det er slet ikke derfor, vi er her. Det er simpelthen sammenholdet, og det er muligheden for at forske videre og for at komme frem med sit projekt. Det er det, der er fantastisk ved det.